I sangen Working Day and Night, der er der nogen, der skal spille det, der hedder Riff 1, og det kommer I til at gøre på xylofoner. Der er tre forskellige stemmer, og den første stemme bliver spillet på tonerne A og G, og det lyder sådan her. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Og den næste af tonerne ligger på, eller den næste af stemmerne ligger på tonerne D og C, og den ser sådan her ud. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Den sidste af de tre stemmer bliver spillet på tonerne F og E og ser sådan her ud. 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.